har vi den her gang valgt at tage tre målvogtere med. Det gjorde vi også for et par år siden, da vi var i Kina. Men der valgte vi jo at have Mette Iversen siddende sådan uden for truppen, så man kunne få en ind, hvis det var, at der gik noget galt. Den her gang har vi valgt, at alle tre målvogtere er i spil. Jeg synes, vi står rigtig, rigtig godt rustet på den position, ved at vi har tre med, og alle tre er super dygtige. På venstre fløj, Anne-Grethe Nørgaard og Maria Fisker. Selvom Anne-Grethe ikke har spillet så mange mesterskaber, det er blevet til ét sidste år, så er hun alligevel en spiller, som har været med til rigtig meget i forskellige klubber. Ikke mindst i IKEA eller i Viborg, hvor hun har været med til noget Champions League osv. Så stor erfaring der. Og så Maria Fisker, hendes første mesterskab, er jo det unge talent, meget stort talent, som jo sidste år viste i Randers, at der var virkelig noget at bygge på, og jeg synes, hun har vist i år meget berettigt til at være med i den trup her, og har gjort det rigtig, rigtig godt. Meget spændende, og det der også er spændende, det er jo, at hun kan spille begge fløje. På højre fløj, der har vi valgt at udtage Marte Kvistgaard som den eneste. Og det har vi jo snart nu gjort i et par mesterskaber, hvor vi har kørt kun med én højrefløj. Jeg vil sige, at jeg synes egentlig, der var flere, som bød sig til på højrefløj. Vi har lavet nogle prioriteringer, som gør, at vi har garderet andre steder, så der gør, at vi kun har én højrefløj. For jeg synes, at en Bille, Christina Bille og Lyksborg har også gjort det rigtig godt, så vi er faktisk godt dækket ind på den plads der. På stregen, der er det Louise Spellerberg, Susanne Thorsgaard og Mette Velgaard. Og vi kan se også i forhold til Louise og Susan, jamen det er jo ikke så mange mesterskaber, men har også prøvet meget. Og man siger i forhold til Susan, at nu er hun så skal med til sit tredje mesterskab. Louise var med i 2006, har været ude et langt stykke tid på landsholdet, men er jo med nu og har gjort det rigtig, rigtig godt. Så jeg vil sige, at vi er meget, meget godt dækket ind på den plads der. På venstre bak er der også en debutant. Stine Jørgensen fra Aalborg DH. Stine er også sådan et forholdsvis nyt bekendtskab i forhold til A-landsholdet, men har gjort det rigtig, rigtig godt for Aalborg. Jeg synes, at Stine er en meget, meget spændende spiller. Rigtig god angrebsspiller, dygtig til at dække op. Hendes forsvar, det er sådan på sådan det skudmæssige, gennembrudsmæssige. Og det er nogle af de ting, som vi jo vil lægge vægt på i forhold til vores spiller. Vi får udnyttet hendes kompetencer der. Pernille har været med til to mesterskaber. Har sådan været, hvad skal man sige, sådan i periferien af de to mesterskaber, hvor hun er blevet brugt lidt, mest forsvarsmæssigt. Hendes rolle vil også komme til at være rent forsvarsmæssigt den her gang, men vi vil også komme til at se Pernille mere med i vores angrebsspil den her gang. Og så er der jo Trine, som er rutineret. Hendes femte mesterskab, hun skal i gang med. Og det er jo bare godt at have Trine med, som har prøvet så meget, og kan være med til at understøtte de to andre. På højre bak, der har vi Line Jørgensen og Camilla Dalby. Også nogle af dem, vi kan begynde at sige, at de er ved at være rutineret i det her mesterskabssamling. Sidste plads, der er det jo Krogsæde og Lærke. Også to spillere nu, som nu begynder at have noget erfaring til mesterskaber. De skal også i gang med deres tredje mesterskab. Og der synes jeg, at vi er rigtig godt dækket ind. Krogsæde, som kan spille flere pladser. Lærke, som der har været snakket rigtig, rigtig meget om det sidste stykke tid, om hun nåede at blive klar. Det er hun blevet. Det er selvfølgelig med. Hun er det jo 100%, det ved vi. Altså man kan ikke lægge stille så lang en periode, og så bare være der 100% på så kort tid. Men vi har vurderet, at Lærke kan gå med ind og bidrage med en hel masse på det hold her. Og det er vi helt sikre på, at hun kan. Der har også været snakket om, at hun skal spares undervejs. Det kan jeg sige ja til, det skal der. Lærke kommer ikke til at spille samtlige kampe. Hun vil komme til at sælge nogle enkle kampe over. Der vil også være nogle perioder i kampe, hvor hun skal spares lidt osv. Men det har vi selvfølgelig vurderet på, og ud fra de forudsætninger trukket på, at Lærke kan komme til at bidrage med en hel masse omkring det hold her.